God aften, kære venner. Mit navn er Mathias Heinze. Jeg er formand for Jacques D, Studenterforeningen på Statskundskab. Mød op til debatturneringen, der nu nærmer sig. Det er allerede nu på torsdag den 20. november i Christian Hansen Auditoriet. Det jeg skal nu i aften, det er at udtrække kvartfinale modstanderne i de første indledende kvartfinaler i selve debatturneringen. Og det har jo været lige siden dengang Kasper Møller Hansen var arrangør af debatturneringen en simpel tilfældig udtrækning. Så det vil jeg gøre nu fra denne vokal fra Jacques D, hvor jeg har alle 8 navne på de deltagere i debatturneringen. Jeg trækker 2 af gangen, hvilke skal møde hinanden i hver deres kvartfinale. Og jeg vil uden videre skride til handling. I den første kvartfinale har vi som den første debattør Julie Frølich. Julie Frølich i den første kvartfinale skal møde Thor Sten Larsen. Thor Sten Larsen mod Julie Frølich i den første kvartfinale. I den anden kvartfinale har vi som den første debattør Randi Emilie Dahlen. Randi Emilie Dahlen skal i kvartfinale nummer 2 møde debattøren Martin Trøger. Således kvartfinale nummer 2. I kvartfinale nummer 3 har vi Simon Polichinel von der Marse. Og den gode Simon skal i kvartfinale nummer 3 møde Mursal Khosravi. Således er kvartfinale nummer 3 blevet arrangeret. Den sidste kvartfinale er så de 2 tilbageværende debattører, som I måske havde gættet, hvem var, i og med, at alle debattørerne er blevet slået op på dette tidspunkt. Andreas Dinesen for det første. Og Andreas Dinesen skal i kvartfinale nummer 4 møde Simon Humberto Krog. Således har vi altså alle 4 kvartfinaler på plads. Vinderne af hver deres kvartfinale går selvfølgelig videre til semifinalen, for efter at vinderne af semifinalerne møder hinanden i den store finale. Husk at møde op i Christian Hansen på torsdag kl. 17 til Statskundskabs store debatturnering. Og Jacques D, og inklusive mig selv, vil selvfølgelig være til stede under arrangementet og sælge øl, sodavand og hvad vi ellers har fra lageret. Og efter selve debatturneringen vil der være et brag af en efterfest nede i Schacken, hvor vi selvfølgelig skal hylde og fejre den store vinder af debatturneringen. Så gå ikke glip af denne fantastiske aften. Mange tak.